Hej, jeg hedder Søren Peter Bjarløv. Jeg er lektor på DTU, og jeg skal fortælle jer lidt om renovering af de grønlandske træhuse. I 2010 var jeg en tur i Sisimiut, hvor jeg studerede de grønlandske træhuse. Jeg havde fået en interesse i at finde ud af historien bag dem, og jeg var meget fascineret af alle de mange flotte farvede huse. Så jeg havde også tanker om, hvordan kunne man renovere dem, uden at de blev ødelagt, og hvordan kunne man finde en metode til at renovere mange af dem, helst dem alle sammen, efter samme princip. Og jeg havde læst lidt om, hvordan man oprindeligt havde lavet de grønlandske typehuse som en hvor man havde tegnet nogle meget grundige tegninger, hvor hver eneste detalje var løst. Og så havde man lavet en pakke hjemme fra Grønlandskajen i København, der tilbage i efterkrigstiden, efter 1945. Og så sendte man de her pakker op til Grønland, efter hvad type det nu skulle være. Og det fascinerede mig meget, og jeg tænkte, kunne man udvikle en renoveringsmetode, som fulgte de samme principper? At man i virkeligheden lavede en pakke, som var et renoveringskit til de her forskellige typer, som jo vi kender rigtig godt, de er velbeskrevede, veltegnede. Så var det jo måske noget, der var værd at kigge på. Så det var baggrunden, da jeg i 2010 tog op til Sisimiut og studerede de her huse. Og jeg vil fortælle jer lidt om de overvejelser, de tanker, vi gjorde undervejs, og de resultater, som vi kom frem med. Jeg håber alle sammen, I har læst artiklen, som jeg har skrevet sammen med Petra Vladikova, fordi den fortæller meget om, hvad det her handler om. Det jeg vil komme ind på i dag, det er baggrunden for det grønlandske typehusprojekt, undersøgelser og resultater vedrørende den her type 18D, som vi har kigget på, det er den, I ser nede i højre hjørne, og en strategi til at renovere de her træhuse, og nogle tegningsdetaljer, hvordan vi step for step har beskrevet denne her metode. Og endelig så vil I få en opgave, som I skal kigge på her efterfølgende. Grønlands befolkning er på 56.370 personer, opgjort i januar 2013. Der er 11.452 huse, typehuse, med et gennemsnit på 65,5 kvadratmeter, som er interessant at se på i forbindelse med renovering. Sisimiut har en gennemsnitstemperatur på minus 3,9, og Thule har en gennemsnitstemperatur på minus 9,6. Og det vil sige, at det har været nødvendigt at lave 2 klimazoner i Grønland, og det giver sig udtryk i bygningsreglementet, som jo har krav til hver af de 2 zoner. Det gældende bygningsreglement for Grønland, det er bygningsreglement 2006, og her kræves der en U-værdi på 0,20 i vægge, det samme i tage. Der kræves en U-værdi på 0,15 i gulve, og en U-værdi i vinduerne på 1,8 watt. Energirammen for vores 18D-hus, den ligger på 200-220 kW kvadratmeter. Befolkningen er bosat i mindre byer, bosteder, uden
vejforbindelse mellem byerne og bostederne. Der er ingen naturlige byggematerialer. Der er ingen naturlig adgang til træ. Der er ingen ler til mursten. Der er noget silt. Man har lavet nogle eksperimenter med et hus, der er blevet muret op nede ved søen i Sicilien. Og der er måske nogle perspektiver i det. Der er ingen fabrikker, der kan producere glas, isoleringsmaterialer, cement og andre vigtige byggematerialer. Man er afhængig af import, og transporten foregår via havet eller lufthavn. Indførelsen af typehuse i Grønland tog særlig fart efter 2. verdenskrig 1945, hvor der var et stort behov for boliger, og der var lydhørhed i den danske ministerium. Og det betød, at man fik etableret en række typehuse, som i virkeligheden så sendte man folk til at rejse rundt i Grønland og finde ud af, hvad var behovet, hvordan skulle de her huse indrettes, hvad var der særligt behov for i Grønland i det kolde klima, osv. Og det mundede ud i, at man begyndte at producere de her huse, ved at man tegnede dem meget, meget detaljeret, fik materialer samlet sammen til hver enkelt hus, og sendt op i pakker med skib fra Grønlandskajen i København. Det krævede en stor del planlægning og en organisering, som der var vilje og tid til, energi til og penge til på det tidspunkt. Man fik også bedre huslån, sådan at der var råd til at optage eller få lavet de her bygninger. Og man manglede også uddannede håndværkere, og derfor så var der mange, som fra Danmark tog op og havde en periode i Grønland og også blev hængende af professionelle håndværkere, som hjalp selvbyggerne med at opføre de her huse. De vanskelige transportforhold uden veje mellem byerne gjorde, at alt måtte sejles til havnen og så transporteres ud til den aktuelle byport. Der har været en enorm udvikling af typehuse fra 45 og så op til i dag. Der er hele tiden kommet nye, større, bedre isolerede, men alle sammen, så vidt jeg ved, er træskelethuse, som minder som udgangspunkt om de første, man lavede derefter krigen, selvom de er blevet mere raffinerede med tiden. Fordelene var jo som sagt, at man kunne samle det hele, ligesom en IKEA-reol. Så køber man jo den adskilt i vangerne og hylderne og skruerne og afstivningerne osv. Og så samler man den, når man får pakken pakket ud derhjemme. Og så har der sikkert også dengang, ligesom der gør i dag, manglet en skrue eller to. Men det har man jo dog fundet løsninger på. Typehusene blev som sagt bygget dels af beboerne, altså dem, der skulle have husene som selvbyggere, og ofte med hjælp fra uddannede håndværkere, eller totalt af uddannede håndværkere. Og den her metode, den er blevet anvendt lige fra 40'erne og op til i dag. Nu bliver de bare ikke tegnet og samlet nede i København mere,
Nu foregår det i Grønland, og det er jo en fin udvikling. Og for eksempel Islupur-husene er udviklet i år 2000. De hedder faktisk Islupur 2000. Og efterfølgende er der kommet andre, nyere type huse, som er endnu bedre isoleret og endnu større. Der er meget grundig registrering af alle de her huse. Det gør jo, at man kan forske i det, og man kan finde frem til hvor mange der er af den ene, den anden og den tredje slags. Og der findes simpelthen lister, som er uploadet på Campusnet, hvor I kan se alle de her huse. Allerede i 1957, der synes man, at der var for mange forskellige typer. Det blev for forvirrende med alle de forskellige typer at få dem sendt op og holde styr på materialerne, at det ikke blev blandet sammen med nogle fra nogle andre osv. osv. Og derfor så besluttede grønlandsministeren, at antallet skulle reduceres til 10 typer. Og det er dem, der blev så udviklet der i slutningen af 50'erne og starten af 60'erne, hvor blandt andet det her 18D-hus, som vi så gik ind og undersøgte nærmere, er blevet bygget. Stort set alle enkelte dobbelthuse i Grønland består af træskelethuse med træbeklædning af brædder. Og taget det er ofte med høj rejsning og udført med træspær, der er beklædt på brædder og dækket med tagbrædder. I 2007 var det totale antal boliger i Grønland på 22.075. Og ud af disse var 11.632 enkelt- og dobbelthuse. Og hvis man underdeler perioden fra før 1977, så findes der 6.479 typehuse i den periode. Og hvis man så kigger på periode 2, som er efter 77 frem til 2006, der findes så 4.973 typehuse. Og efter 2006, og det var så i 2007, hvor det vi opgørelse er lavet, der findes der så 180, og i dag findes der selvfølgelig væsentligt flere. Men det, der er det interessante, det er periode 2 og periode 1. Periode 1 er selvfølgelig den, der er dårligst isoleret, og den ældste, som kræver nok mest vedligeholdelse. Og så er dem fra 77 og frem til i dag, som også efter min opfattelse er for dårligt isoleret, og så også er utætte, hvis vi sætter et lower door test op i dem. Resten af husene, resten af boligerne, er selvfølgelig betonhusbyggerierne, etageejendommene og rækkehusene. Her er nogle eksempler, som I jo bare kan kigge ud af vinduet og kigge på. Det er alle eksempler her fra Sisimiut. Og som I kan se, så er de primært lavet af bræddebeklædning, men der er selvfølgelig også nogle, der er lavet af krydsfinerplader med lister. Så det er jo den fornyelse, man har lavet, at man har brugt plader ret tidligt, i stedet for brædder. Jeg synes nu, at brædderbygningerne er de mest charmerende. Hvis vi kigger på bygningsreglementerne tilbage i tiden, og det er en rigtig god ting at gøre, og det skal I huske som renoveringsfolk, at når I skal finde ud af, eller hvis I får en opgave med et eller andet hus, så find ud af, hvornår det er bygget, og så kig på det bygningsreglement, der var gældende på det tidspunkt. Så vil man kunne sige, hvordan isoleringen er, hvor meget isolering der er brugt i huset,
Man vil kunne sige en masse, fordi man jo følger, danskerne er jo gode, og grønlænderne også er gode til at følge de krav, der stilles i bygningsreglementet. Og det vil sige, at det passer som regel, at det som kravet er, det er også det, man har gjort i husene. Det er først heroppe i allernyeste tid i Danmark, at man er begyndt at komme mere isolering i, end der faktisk kræves af bygningsreglementet, fordi man har lavet de her fremskrivninger, at man har et bygningsreglement, for eksempel der hedder 2010, men der står faktisk nogle krav til 2015 og til 2020, så hvis man vil bygge efter de fremskrevne krav, så kommer man altså mere isolering i huset, og på den måde får man altså et bedre hus, men det er ikke et krav fra myndigheden, det er bare, at man får et, der måske er mere langtidsvarende. Hvis man kigger på denne her liste over, hvad kravene er i de forskellige bygningsreglementer, hvis vi kigger på det, der var gældende der i 1962, hvor de huse, vi undersøgte, ADD-husene blev udført, jamen så var kravet, at der måtte være en U-værdi på 0, og det skulle minimum være en U-værdi på 0,6, og taget skulle der være 0,45, gulvet skulle være 0,6, og vinduer skulle være 3,6. Det er jo ikke særlig ambitiøst, men dengang der var det sikkert nogle bindinger, som folk de, synes var hårde at overholde. Hvis man så ser på eksempel på det grønlandske bygningsreglement, der gælder i dag, jamen så er de 0,60 i væggen blevet ændret til 0,20, og taget er ændret fra 45 ned til 0,20. Gulvet over køkkenkælderen er i dag 0,15, og kravet til vinduer er 1,8. Og det svarer, der er ikke en stor forskel til det danske bygningsreglement, når vi taler om renovering. Og det er jo renoveringskrav. Når det er nybyggeri, så er kravet større i det danske bygningsreglement. Her ser I de 18D-huse, de ligger i Sisimiut, og dem vi har undersøgt, det var de her to, det der ligger bagerst, det der ligger forrest her, plus det gule, som er halvdelen her, og det grønne her, det er jo et, som uddannelsen her, altså DTU, har fået adgang til, og der er planer om at renovere det. Og det er også det, som, når vi skal vise på nogle tegninger, som er brugt som grundlag for renovering. Så det vil være rigtig spændende, hvis det i dag kunne blive til noget. Her ser vi stueplanen af sådan et 18D-hus. Der har vi indgangen herhen, en lille gang, et brænderum her, et fyrrum, et depot, et toilet, en trappe op til første salen, et køkken og en stue. Og når vi kommer op ad trappen her, over på første salen, så har vi et værelse her, sådan at begge har et vindue i gavlen. Og den metode, vi anvendte til registreringen af de her huse, det var så 3 18D-type huse, vi registrerede. Det var, at vi først kiggede på tegningerne, for at finde ud af, hvor store er de her huse, hvad indeholder de, hvordan er de konstrueret osv. osv. Og så lavede vi en visuel gennemgang af husene, hvor vi så på vinduernes tilstand, på beklædningens tilstand, og kunne man se noget, som ikke var, som det skulle være. Var der noget skimmel, var der noget rød, osv. Og så lavede vi en termofotografering med termokamera for at se, hvordan kuldebroerne var i konstruktionen,
det kunne man også delvis se af tegninger, men det var ikke helt så nemt. Så derfor så brugte vi faktisk termokameraer til at bestemme, hvor mange kuldebroer der var. Og den relative fugtighed og temperatur, det blev målt hver 10. minut med de såkaldte Hobo-målere, som man jo kan sætte til sin computer og downloade, og de kan jo holde rigtig længe. De kan holde op til et år, hvis de ikke måler for tit. Så her målte vi hver 10. minut. Og vi lagde 3 styk indenfor, og 1 styk nede i krybekælderen, og 1 styk udenfor. Lufttætheden, den blev fundet med en blower door test. Og jeg ved, at I har en blower door oppe i Grønland, fordi jeg har selv købt den. Og den kan man jo måle luftskifte med. Og hvis I ikke har prøvet det, så synes jeg, I skal prøve at teste det af. Det kan være, at Martin vil hjælpe jer med det. I skal have et program, og I skal have maskineriet, og så skal I have noget folie, som I sætter over de der ventiler, der sidder i de riste, der sidder i væggene, og de emhætter, der sørger for, at der kan ventileres, sådan at alt ventilation er afblændet, og så måler man selve konstruktionens utæthed, og dermed hvor meget luftskifte er i timen. Og så måler man det teoretiske, eller man beregner det teoretiske energiforbrug ud fra de data, man så har fundet. Og de fremtidige, hvordan huset fremover skal se ud, der kan man jo så også beregne. Det har I sikkert haft med Jørgen Erik her tidligere, hvordan man kan beregne varmetabet i sådan en ejendom. Det reelle forbrug, det fandt vi ved at gå hen til olieleverandøren og høre, om han ikke havde nogle regninger liggende, og på hvor meget han havde leveret til de her huse. Så fik vi simpelthen over en årrække de der fakturer, og på den måde kunne vi finde ud af, hvor meget der reelt var blevet brugt af olie. Og det sidste så omregnede vi det her olie til CO2-emission, for at finde ud af, hvor meget sådan et hus havde af CO2 afgivelse. Og endelig så regnede vi det ud for alle de cirka 11.000 huse, som denne her metode kunne være interessant for. Og hvordan ville den samlede CO2-emission være før og efter en renovering. Og det kommer jeg tilbage til. Her er det, vi så i. Vi har 3 huse. Vi kaldte det her for Oskars hus. Og der kan man se, at vinduet har det lidt skidt. Der mangler et forsvarsvindue. Og det er godt forfaldet og utæt. Så der kommer jo meget utæthed af sådan en vindue. Her er de tegninger, I kan finde i det materiale, vi har uploadet til Campusnet, Campusnet, hvor I kan se alle typehusene, og der findes sådan en tegning, som er sådan en koncepttegning for, hvordan huset blev opført der i 1960'erne. Den er revideret i 61. Og her inderst i væggen, her der har vi en stolpe, der står oven på en rem. Her først er fundamentet, så ligger der et stykke pap, så man har en sikkerhed for, at der ikke kommer fugt op fra fundamentet, og så lægger man en rem ovenpå. Oven på den rem, der stiller man de her stolper, og så sætter man de her løsholder på tværs, og i det her tilfælde, der har man skåret dem ind i stolpen, sådan at konstruktionen ikke blev for tyk. I dag vil man lægge dem udenpå, så man netop kunne få en tyk konstruktion og få plads til mere isolering. Men her har man fået plads til 100 mm isolering, som man har stukket ind mellem de her lysholder.
Så har man på ydersiden af huset, der har man lagt en vindspærre, som man laver af asfaltpap. Det er gerne noget, der hedder en 2000 grams, det vil sige 2000 gram per kvadratmeter. Så en angivelse af, hvor tyk pappen er. Og den ruller man ud med overlæg, så man får en tæt overflade her. Og så på ydersiden sætter man de her brædder op, og her er der brugt brædder med fjer og not, og så er der sat en liste hen over sammenhæng, brædderne sammen, sådan at man fik en tæt løsning her. På indersiden har man anvendt en gipsplade, den står her, men før gipspladen har man sat en dampspærre, og den hed i gamle dage noget, der hed alukraft, som altså var en kraftig aluminiumsfolie, hvor man havde den teori, at den reflekterede, altså aluminium reflekterede varmen, og derfor så var det godt at bruge aluminium. Det har så senere vist sig, at det materiale var alt for skørt, og der var alt for mange problemer med det. Så i dag der bruger man, og det har man gjort i mange år, brugt en kraftig plastfolie som dampspærre i stedet for. Og så nede i gulvet, der har vi så bjælkerne liggende af på oven på regnen også her. Eller de ligger foran stolpen der. Og oven på den ligger der så en dampspærre også. Og der ligger en gulvbræt op med fjer og not. Og under den er der lagt en rågulvmåtte, som er ca. 70 mm tyk. Og den ligger så på indskudsbrædder, som er i princippet løse brædder, man lagde ind oven på et bræt, man sømmede nedenunder bjælken, sådan at de her brædder bare var der for at bære denne her isoleringsmåtte. Sådan skruede man huset sammen i gamle dage, og det har ikke ændret sig meget. I dag bruger vi skruer i stedet for søm, og vi bruger måske nogle tykkere vægge, nogle tykkere gulvkonstruktioner for at få plads til isoleringen. Men stort set er de samme principper, vi bruger, når vi laver bygninger i dag. Her kan I se, hvordan det her termokamera kan se stolpekonstruktionen og lysholterne, og man kan se her, hvordan den er lyser sådan en sprosse her, eller sådan en midterramme eller kar, og det er jo tegn på, at den har et større varmetab, og hvis det havde været en termområde her, så havde det været væsentligt bedre. Og den her, den står nærmest og gløder, den her lille 15 x 15 cm ventilationsrist, som jo sidder i alle de huse, når man ikke har ventilationsanlæg. Det, som man også lige skal vide, det er, at isoleringen på det tidspunkt var dårlig af kvalitet, og det vil sige, at lambda-værdien, den var op på 0, det er så U-værdien 0,42 per kvadratmeter Kelvin for sådan en 100 mm isolering. Og det vil sige, at når så man tager alle de her kuldebroerne og regner med, så bliver U-værdien 0,59, som altså er en væsentligt dårligere værdi end det var hvis bare man havde haft en væg, hvor man ikke havde de her gennemgående kuldebroer. Hvis vi kigger på resultaterne af fugt- og temperaturmålingerne, så kan vi jo se, at man ligger temmelig højt i temperaturmålingerne. Man ligger faktisk op næsten på et gennemsnit på 25 grader. Og det er jo, når man har nogle huse, hvor der er rimelig stort luftskifte, så har man tendens til at skrue op på varmen, fordi for at holde ligesom trækken i ave. Og det er i hvert fald noget, vi skal prøve at gøre noget ved.
og man ikke kan skrue lidt ned for den her temperatur, hvis man får en bedre varmefordeling i huset, bedre isoleret, hvor vi ikke sidder og fylder op, der er træk. Og hvis vi så kigger på den relative fugt, jamen den har vi jo fint. Der har vi her i november, der ligger vi op omkring 40, og så falder vi op i soveværelset der ned til omkring 20 frem i marts 2030, vil jeg sige, og så stiger relativt fugt igen op til omkring 50, når vi kommer hen i den varme periode, maj, juni, august. Så det er jo, som det skal være. Hvis vi kigger på gennemsnitstemperaturerne, gennemsnits relativt fugt, så er der i det hus, vi kalder Ester og Eva, de huse er faktisk isoleret med en ekstra 50 mm isolering, og de har også termoruder, så de har det noget bedre end Osvaldshus, som er fuldstændig originalt. Men her kan vi se, at gennemsnittet i stuen for relativt fugt ligger på 41,5 hos Ester, og hos Eva nede på 33,77, og på første sal hos Ester 44, og hos Eva 41. Og når vi så kigger på minimumsfugtigheden, så er vi nede på 25 i stuen og op på 55 som max. Så det her er helt i orden, der er ikke nogen problemer i det, og noget at komme efter her. Og specielt når vi har de her ude forhold, at vi har max relative fugtigheder på op til 86%, og gennemsnitsfugtigheder på omkring 74. Så det er fint, at man inde i husene har de her målinger. Hvis vi kigger på tætheden, så var vi jo lidt overrasket over, at det vi kalder Oscar, at det ligger på 18,5 luftskifter per time. Når vi har blowerdooren kørende, altså når vi sætter 50 pascal tryk på, det er ikke noget man kan mærke, men det gør bare, at der er lidt overtryk på huset, og det gør så, at luften skiftes. Det vil sige, at hvis man havde forestillet sig, at det var 20 gange, så ville det svare til, at al luften i rummet blev skiftet hver 3. minut. Og det er jo en lidt dyr foranstaltning, når vi normalt regner med, at det skal være nede på en halv gang luftskifte per time. Så der er plads til forbedring. Ester og Evas hus er noget bedre, men det er stadigvæk alt for højt luftskifte at være oppe på 11 og 14 gange i timen. Hvis vi så kigger på de beregnede og de reelle olieforbrug i Osvalds, Evas og Esters hus, så kan vi se, at U-værdien i væggen, den er beregnet til at være 0,49 i Osvalds hus og 0,33 i Evas hus og Esters hus. Og når vi kigger på taget, så hedder det 0,43 i Osvalds hus og nede på 0,29 og 0,27 i henholdsvis Eva og Esters hus. Og gulvet, og der er jo faktisk en masse træk ved nedefra, fordi som I kunne se, så er det en ret tynd konstruktion, 70 mm isolering, og de der løse brædder, der ligger nedenunder. Så det gør jo, at der nemt kan blæse noget luft op her, og specielt hvis vi har åbne krybekældre, så får vi altså her en U-værdi hos Osvald på 0,43 og Eva 0,29 og Ester 0,33. Og vinduerne, der er Osvalds gamle tolagsvinduer med forsatsvinduer ligger på 3, hvor Eva hun er nede på 1,5, og det er Ester også. Der har de termoruder, og det er altså noget bedre
værdi. Og infiltrationen, den er i Osvalds hus 0,78, og Evas 0,59 og Esthers 0,50. Der er også en væsentlig forskel her på de to og Osvalds. Og hvis vi kigger på, hvor meget man beregningsmæssigt så skal bruge af varme, så skal man bruge 378 kWh i Osvalds hus om året, og i Evas hus er vi nede på 250, og i Esthers nede på 219. Hvis vi kigger på olieforbruget kalkuleret, så burde denne her værdi regnes op til 27,65, altså 2,7 ton olie. Og her hos Eva og Esther ligger vi henholdsvis 1,8 og 1,6 ton olie om året. Og når vi så kigger på olieregningerne, så passer det jo fint med Esther. Der har vi 1550 liter sammenlignet med beregningsmæssigt 1642. Så det må siges at være rimelig tæt. Og her har vi 1877 og 1900. Det må også siges at være meget tæt. Og også det her så en eller anden fejl, og vi kan ikke finde ud af, hvad den skyldes, men enten så har vi kalkuleret forkert, eller også så er der en eller anden fejl i den olieregning, vi har fået, at der er måske noget kluder i mængderne i forhold til, hvornår de er blevet leveret. Hvis vi kigger på varmeforbruget, så skal ADD-husene, hvis de ligger i zone 1, klimazone 1, så skal de bruge 230, og hvis de ligger i zone 2, skal de bruge 280. Og hvis vi kigger på energirammekravet, det beregnede energirammekrav, så vil det ligge på 160 i zone 1, og forbruget vil ligge på 180 i zone 2. Og hvis vi kigger på det grønlandske bygningsreglement, hvor man så har en varmeveksler med varmegenvinding, så er vi helt nede på et varmeforbrug på 75 og i zone 1 og 100 i zone 2. Og hvis vi så kigger på et lavenergihuskrav, så er vi jo nede i 25 kilowattimer i zone 1, og hvad er vi der? 40 i zone 2. Og når så vi kommer ned til det helt lave krav, nemlig et passivhus, jamen så er vi nede i noget, der hedder 20, eller måske mindre, i begge zoner. Hvis vi kigger på resultaterne og konklusionen af vores undersøgelse, så må man sige, at vi har sunde huse i Grønland. Vi har et tørt klima, der gør, at når ellers der ikke er lavet forskellige fejlkonstruktioner med kuldebroer og røg med dampspærrer osv., som gør, at der kommer fugt indefra, som påvirker konstruktionen, så har den det godt og sundt. Men der er mange af de her kuldebroer i form af træskelet, som gør, at varmeisoleringen ikke er så hensigtsmæssig. Og så er der ikke tilstrækkelig med isolering i forhold til i dag, krav i dag. Dengang man lavede det,
I det her tilfælde 62, der var det sikkert fint, men i dag der skal vi have noget mere isolering. Og igen så er det en dårligere isolering end den vi bruger i dag. Og så er det jo anvendt naturlig ventilation gennem riste, og det giver et stort varmetab og et dårligt indeklima, fordi det giver træk. Så det er også noget, der er værd at se på. Og så er de jo meget utætte, de her huse. Specielt så vi med termokameraet, det har vi ikke nogle billeder af, men at specielt under dørtrin, ned mod gulvet, er der meget utæt. Og det giver jo sådan en kold luft hen over gulvet. Og vi har altså luftskifter op til 18,5 gang i timen i det værste tilfælde, vi har målt. Og det vi så gør, det er i virkeligheden, at vi i vores videre beregninger, så tager vi og laver en fællesværdi for de 3 huse, så vi så bruger til en vurdering af alle de andre huse. Så siger vi, hvis vi tager det gennemsnit og lægger ned over alle de andre huse, hvordan vil det så totalt set se ud med halvdelen af boligerne i Holland, nemlig alle cykelhusene fra før 2006. Det dokumenterede energiforbrug i de målte huse, det er mellem 241 og 381. Det svarer til 1,6 til 2,2 ton olie. Hvis gennemsnittet af dette forbrug lægges til grund, så i de 11.631 grønlandske et-og-to-familie sygehuse, så vil forbruget være 217 gigawatt-timer per år i energiforbrug for samtlige de her huse. Og det vil svare til en CO2-emission på 53.000 ton CO2 hvert år. Så der må være plads til forbedring, og det er jo det, vi så har kigget på. Hvis nu man forestiller sig, at man kunne reducere energiforbruget i de her huse til noget, der ligger på en 40-60 kWh, altså ikke nede på et passivt hus, men nede på et lavenergihus med en fornuftig varmetab. Og hvordan kan det så gøres? Det vil vi se på efter en kort pause. Ja, hvordan kan det så lade sig gøre at tage sådan et gammelt hus, som kun er, jeg tror det er 66 kvadratmeter eller 64 kvadratmeter i alt. Og hvis vi begynder at isolere indvendigt fra, så vil vi jo tage det allermeste af pladsen. Med fokus på energiforbrug og fugt- og lufttæthed har vi så udviklet denne her metode, hvor vi simpelthen siger, at vi har det eksisterende hus. Det er den orange streg her. Den mangler lige oppe i toppen. Og på det hus, der klæber vi simpelthen en membran udvendigt. Vi piller listen, der sidder og dækker hen over brædderne, altså bræddernes samling, den piller vi af, så vi har en glat flade. Den bruger vi som underlag for at klistre en dampspærre, en dampspærre udvendigt på huset, som gør det helt tæt. Og vi sikrer os forneden ved at klæbe dampspærren fast til soklen. Vi skærer udhænget af, således at vi kan komme lige op. Vi lægger en plade ind der, hvor udhænget er siddet, så vi også har et underlag her, og klistrer den her dampspærre et stykke op på det gamle tagpap, der ligger heroppe.
Vi sikrer os, at tagpappen er fuldstændig tæt. Hvis der er utæthed i tagpappen, så lapper vi dem. Og så på den anden side tager vi også en dampspærre og klæber op over pammen her, efter at have skåret udhænget af. Vi klæber det fast ned på soklen, og nede under huset klæber vi også en dampspærre fast på den eksisterende overflade. Når det er gjort, så skruer vi isoleringsblokke fast, først på facaderne, og det foregår ved, at vi har nogle hårde bats, dem skruer vi herudefra. Vi sætter først et bræt, som dels skal holde den nye beklædning, og på det bræt, der skruer vi igennem, og i og med det er hårde bats, så vil brættet bare hvile mod de her isoleringsblokke, og så vil skruen holde det hele fast. Når vi kigger på taget, så er det den samme operation. Vi skruer bats fast i tagpladebrædderne, og vi lægger nogle rikler, altså nogle, der er 5 cm tykke, 10 cm brede, her ovenpå isoleringen, og skruer ned igennem dem, så de sidder godt fast nede på i brædderne. Tilsvarende på den anden side af taget, og tilsvarende på den anden side af facaden. Det samme gør vi nedefra. Vi skruer op igennem isoleringen, hvor vi har nogle brædder liggende i bunden, som så skal holde en plade, en fibercementplade, som vender ned mod den fugtige jord og klippe. Vi isolerer også på begge sider af fundamentet, sådan at kuldebroen fra fundamentet ikke går op og giver kuldebroer kondens oppe i konstruktionen. Det er princippet, og når vi har gjort alt det, så lægger vi en varmeveksler ind med et genindvindingssystem, så vi har en frisk luft indtag, men kontrolleret, sådan at vi ikke har den store træk fra de åbne ventiler, som man byggede i det oprindelige hus. Den gamle dampspærre, den ligger jo her inde bag ved gipspladen, og den gør ikke nogen skade, fordi det vi regner med, det er for det første, at den er meget utæt, og for det andet, så er der så lidt isoleringsevne i det eksisterende, at denne her tommelfingerregel med, at man kan lægge dampspærren en tredjedel inde i isoleringen målt indefra, den er langt inden for grænserne af det, i det vi har kun 100 mm isolering her, vi lægger 300 mm på udvendigt, så allerede der er det kun cirka en fjerdedel og ikke en tredjedel inde i isoleringen, at vi har vores nye dampspærre. Og hvis man så kigger på isoleringsevnen af den isolering, der ligger, så er den jo dårligere end den moderne isolering. Så i virkeligheden er det snarere omkring en femtedel, at vi ligger inde i isoleringen. Så vi er langt på den sikre side med at placere dampspærren korrekt. Men hvordan får vi så det gjort i virkeligheden? Jeg vil lige først sige, at når nu vi har lagt de her rikler op her og skruet fast, så lægger vi tagbrædder oven på dem, og oven på tagbrædderne lægger vi selvfølgelig tagpap, så huset får den samme udseende, som det havde før, og vi laver et nyt udhæng, som hænger fast i de her rikler, således at vi også udhængsmæssigt har det samme udseende. Vi har nu lige for en sikkerheds skyld beregnet, hvordan dampspærren placering influerer på fugttransporten, og beregningen her viser, at vi har det damptrykket
ligger over det aktuelle tryk, så vi er på den sikre side. Hvordan gør vi det så rent praktisk? Vi starter som sagt med at klistre denne her membran fast på brædderne her. Og hvis vi kigger på detaljerne, så hvis vi starter fra oven på det her snit, så bøjer vi simpelthen op membranen, den nye membran, som vi har klistret fast på de udvendige brædder her, lige omkring hjørnet ind over tagpappen, og skruer en lægte fast, så vi presser de to lag sammen, og indimellem har vi lagt en lim, en EPDM-lim, som gør, at det bliver fuldstændig tæt. Når vi kommer ned til vinduerne, så har vi jo fjernet de gamle vinduer, de er taget ud, og inde i vindueshullet har vi bygget en kasse af et materiale, der hedder puranit, som er en slags spånplade, som er meget isolerende. Det har faktisk en meget fin lambda-værdi. Og den laver vi en kasse med, og så sætter vi vinduet fast inde i kassen, men herude, hvor den nye isolering kommer, sådan at vinduet sidder lige så langt ude i facaden, som det gjorde i den gamle konstruktion. Nede for neden, der tætner vi også ned mod soklen. Vi limer dampspærren fast med en strøm med en fugemasse lim, og sætter en liste henover, så vi skruer fast ind i fundamentet, sådan at det bliver helt tæt her fornede. Det, hvor vi har gennemføringer af ledninger og ting og sager, der har man nogle membranstykker, hvor der er noget gummi, film gummiplade, som gør, at man kan lave et lille bitte hul, og så klemmer gummien omkring kablerne, eller hvis det er rør, man fører igennem. Der findes også hjørner, udadgående hjørner, indadgående hjørner. Her er det udadgående, her er det indadgående. Og der findes foringer til vindueshuller, sådan at hjørnerne bliver fuldstændig tætte, altså før man sætter det nye vindue i. Her ser vi på, det er så et snit den anden vej gennem huset. Her er det så det skrå tag, hvor vi har skåret det gamle udhængsspær af og fører membranen op her, et stykke op på tagpappen, og igen en liste på, så vi skruer ned igennem og holder det godt fast, og der er også limet, så det er helt tæt. Og igen, vinduet, her er den nederste detalje, men det er så den nederste del af den her kasse, vi sætter ind i det gamle vindueshul, før vi fører vinduet ud og sætter det herude inde i kassen. Og også her forneden er det limet og skruet fast til fundamentet, sådan at vi også den anden vej har en helt tæt løsning. Selve konstruktionen af isoleringsopbygningen, det foregår ved, som jeg sagde før, at man har et bræt på ydersiden. Igennem det bræt skruer man ind i isoleringen. Altså det foregår i virkeligheden sådan, at man først skruer isoleringspladerne op med en enkelt eller to skruer, så de lige hænger. Og når så de hænger, så tager man det her bræt og skruer hen over samlingen på to isoleringsplader og holder det godt fast ind mod de eksisterende gamle brædder. Og det der så er det smarte ved denne her løsning, det er, at i den nye spær, så vi bygger, det nye udhæng, vi bygger ud, der hænger vi den lodrette vægkonstruktion fast, sådan at den ikke kan sætte sig. Man kan godt forestille sig, hvis man har sådan nogle 30-35 cm lange skruer, at de måske godt kunne røre lidt ned, men ved at sætte et sømbeslag her i toppen, som forbinder spæret og facaden, så låser vi det fast, så det ikke kan bevæge sig. Og uden på lægterne her, sætter vi så den nye bræddebeklædning,
så huset fremtræder på samme måde, som det har gjort tidligere. Her har vi så et vandret snit i en væg nede i stueetagen, hvor vi har den eksisterende isolering liggende her. Vi har de gamle stolper stående her. Vi har usynligt indimellem løsfolterne liggende. Og vi har den gamle bræddebeklædning her, hvor vi har klistret den nye membran fast. Og vi har den nye isolering her, de 300 mm ekstra isolering, vi skruer op. Og her har vi de lodrette brædder udvendigt på facaden, hvor skruen kører ind igennem og sætter sig fast herinde i den eksisterende beklædning. Og her har vi så en vandret lægte, som bærer den nye bræddebeklædning herude. Her ser vi den gamle membran, men som sagt, den gør ingen skade, fordi vi er kun cirka en 20. inde i konstruktionen, når vi tænker varmeteknisk, og derfor er der ikke nogen problemer, at det her det bare er inde i varmen. Hvis vi kigger på førstesatsplanen og funderingsplanen, så kan vi også se, hvis vi kører et skridt tilbage til førstesatsplanen, at her har vi det nye isolering, og det er jo fordi det er et skråt snit, så virker den meget bred. Og her for gavlene, der har vi den sande tykkelse af isoleringen, altså de her 300 mm hele vejen rundt. Og her har vi fundamentsplanen, hvor man kan se, at fundamentet her er isoleret på begge sider, både for oven og for neden her, og på ydersiden hele vejen rundt, sådan at den kuldebro, som fundamentet vil danne op igennem huset, er isoleret. Hvis vi kigger på et snit, så kan vi altså se her, hvordan det nye spær er sat fast. Vi har reglerne oven på den eksisterende isolering, hvor der er skruet ned igennem reglen, ned i den gamle bræddebeklædning. Og vi har oven på reglerne her den nye bræddebeklædning og den nye tagbelægning, som jo er tagpakken. Og her ser vi det nye spær, som er skruet fast i denne her regel her, hvor der bare sidder et lodret bræt, som vi ser ind på her, og som så holder udhængsbrædderne her og stjernkanten. Og her ser vi bræddebeklædningen med de vandrette lægter, som sidder uden på de lodrette brædder, som er skruet ind i den eksisterende væg herinde. Vi ser på toppen, så er de regler, der ligger oven på den nye isolering, de er samlet, således at de ikke kan glide ned. Det gælder den samme betragtning, at hvis man havde disse lange skruer, man kunne måske forestille sig, at de kunne bøje lidt, men i og med, at de er holdt fast heroppe, så er de fikseret, og konstruktionen er stabil. Så ser vi nede ved soklen her, detaljen, der har vi så for en sikkerheds skyld sat en vinkel, således at den bærer isoleringspladerne, så det ikke kan sætte sig. Men vi mener, at det ikke er nødvendigt, men for en sikkerheds skyld, så har vi monteret sådan en vinkel her. Og den vinkel kan jo samtidig lige være med til at fastholde denne her bræddebeklædning herude, sådan at hvis skruen ikke er nok, så har vi også en stiv fastgørelse her til en stabilisering af hele konstruktionen. Vi kan også se her kælder, eller isoleringen ned mod krybkælderen, hvor vi for neden har en fibercementplade, så har vi de 300 mm isolering, og de er skruet op i den eksisterende gulvkonstruktion, som er den eksisterende gamle isolering her, og den eksisterende gamle isolering her i væggen. Hvis vi ser på samlingen mellem de to dobbelthuse, så er der en forskydning
fordi at husene ligger på en skråning. Og det er jo igen den indvendige eksisterende konstruktion har vi hernede. Og når man har en isolering på begge sider af en brandmur, så er det fordi, at man det er en lovpligtigt, at man skal brandsikre sig, så ilden ikke kan sprede sig gennem taget ind til den næste bygning, tilfælde af brand. Og her, så det bliver selvfølgelig bevaret. Så har vi så den nye isoleringskonstruktion her ovenpå, og en stjernkant, der hvor taget stikker op over det andet tag. Hvis vi kigger på et hjørne, så har vi her tagkanten, altså stjernkanten for oven, og den eksisterende beklædning herinde. Det er jo så et lodret snit, og for at få den samme udhæng i gavlene, så har man brugt brædderne her til at bære en stjernkant herude foran. Hvis vi ser på konstruktionen hernede i over krybekælderen, så er det samme som jeg nævnte før, at vi har de 300 mm isolering liggende i bunden, og vi har den eksisterende gulvkonstruktion heroppe, og vi har en fibercementplade ned mod krybekælderen. Hvis vi kigger på vinduerne, så har vi denne her kasse, vi har foret det gamle vindueshul med, og her er vi inde i huset, og her har vi vinduet, og her er vi på ydersiden af huset. Og denne her isolerende spånplade er yderligere blevet isoleret med nogle centimeter isolering her, og der er sat et vinduesplade på, som går ind i karmen af vinduet her, den nye vindue, med 3 lag glas, som sikrer, at vi får en meget fin, et meget lille varmetag. Og her ser vi så snittet lodret. Så det er for oven i vinduet, det er i bunden af vinduet, hvor vi igen har vindueskarmen på det her sted her, og hvor vinduespladen går ind i karmen og giver en glat og fin overflade. Og så sættes der en liste mellem det nye vindue og den gamle eksisterende gipsplade, som man havde, eller stadigvæk har, i huset. Det var gennemgangen, og så har jeg lavet en opgave, som vi skal have løst her i løbet af dagen, eller eventuelt også i næste uge. I skal løse den i de samme 5 grupper, I har været under den første del af kurset. Og I skal for det første gå ind på Campusnet eller lokalnettet, hvor I nu har fået den lagt, og finde trainee-rapporten, som er et internship-rapport skrevet af Ulvis Silins og Sandis Vasilevskis i december 2011, og den kan findes under kursus 11.835. Rapporten beskæftiger sig med huset. Vi ser på billederne her, det grønne hus, og det er jo et, som vi har nøglen til her i Sisimiut. Så I skal finde frem til, hvem har nøglen, og så skal I starte med, eller som det nummer 2, så skal I gå over og kigge på huset, både udvendigt og indvendigt. Men først skal I læse rapporten grundigt igennem, så I forstår hele systematikken omkring denne her metode til efterisolering. Så skal I diskutere i gruppen og nedfælde jeres resultater i jeres egen rapport, hvorfor det kan lade sig gøre at sætte en udvendig i anførselstegn dampspærre op,
når vi normalt siger, at den skal sidde inderst. Diskuter fordelene ved at udføre det på denne her måde. Diskuter tommelfingerreglen om, at man kan sætte dampspærren en tredjedel inde i isoleringen, set fra den indvendige side. Og hvorfor det også er en fordel ved nybyggeri at lægge dampspærren et stykke inde i væggen. Og som det sidste punkt, så skal I kigge på Sveignier-rapporten. Der findes en beskrivelse af, hvordan man trin for trin udfører dampspærren på ydersiden af den eksisterende typehus 18D. Og jeg har kopieret det nedenfor i opgaven her. Og ud fra denne her tjekliste, så skal I lave en dansk beskrivelse, der trin for trin forklarer en håndværker, hvordan han skal udføre en tæt udvendig dampspærre på et 18D-hus. Og I skal starte med at oversætte teksten, fordi den er på engelsk. Men I må gerne bruge nogle flere ord, men I må også gerne lave sådan en rimelig listeformet beskrivelse. Men I skal bruge jeres egne ord, eller også oversætte dem, men sådan at det bliver let forståeligt for en håndværker, så han trin for trin kan udføre det her stykke arbejde. I skal lave en forside på rapporten med overskriften udvendig dampspærremetode, og I skal angive jeres gruppenummer og samtlige gruppens medlemmers navn i studienummer. Og så skal I lave rapporten om til en pdf, og hvis der er nogle bilag, så skal de laves til den samme pdf. Der skal kun uploades én pdf. Og den uploader I på Campusnet under opgaver senest den 19. november 2015. God fornøjelse. Jeg håber, at det var interessant, men jeg ved ikke, om det lykkes os, men ellers vil jeg forsøge at være på Skype, efter I har hørt det her foredrag, sådan at hvis der er nogle spørgsmål, så kan vi prøve at tage dem efterfølgende. God fornøjelse.